Danskere lever som singler, og de fleste drømmer vel om at opnå et lykkeligt kærlighedsliv. Men hvor finder man den rette partner? Er det på arbejdspladsen, på værtshuset eller måske på nettet? Vi følger 3 danske mænd, der har valgt at rejse helt om på den anden side af jorden for at prøve at finde en kone. Om det så viser sig at være lykken, er vel et åbent spørgsmål. Velkommen til 48 timer. Det skal ske det her. Jeg skal ind og hente en lille dame, jeg har mødt i Thailand. Og skal ind og se, at hun kommer i lufthavnen. Så du kan fandme tro, det glæder mig der. Ole er 39, og det er aldrig lykkedes ham at finde en dansk kvinde, der har kunne genkende hans kærlighed. Så derfor har Ole via et kontaktbureau været en tur i Thailand. Og her har han fundet en pige, som han nu snart skal hente i Københavns Lufthavn, for at tage hende med hjem til hjemmet i Hundested. I can't translate this. This is just gibberish, honestly. Så hun har lidt og kan hænge sine ting i. Alle mine egne ting, og det ligger inde i skabet ved siden af i min mors værelse nemlig, så det... This is just drunken Swedish. Altså mor, hun har et værelse her, eller hvad? Ja, hun har et værelse ved siden af det, så det... Det er så også lidt billeder, det har jeg fortalt hende med lidt om også, og det, som vi siger, det er et par små, og jeg har masser af smukke kvinder hængende på væggen, jo. Kender vi altså kvinder her i Skandinavien, ja. Du går op i skib? Nej, ikke så meget, som jeg går op i tog og rumskib, det er det. Men transportmidler i det hele taget, det interesserer mig meget, det har jeg også lavet en lille hjemmeside om. Hvordan bliver det så, at der skal bo en kvinde, og der skal ligge en kvinde her i sengen ved siden af dig? Ja, det skal tiden jo vide, så. Vi har jo varmet op i Bangkok her, jeg har sagt det, men det gør det ved. Hvor mange år siden er det, du har boet sammen med en kvinde? Jeg har sgu aldrig boet sammen med en kvinde. Ikke andet med min mor. Søren er førtidspensionist og har igennem de sidste 10 år levet alene i Vestjylland. I dag er han taget til Odense, fordi kontaktbureauet Amazing Thai skal hjælpe ham med at finde den ægte kærlighed i Thailand. Og det første Søren skal bestemme sig for, er hvilke kvinder han vil møde, når han kommer til Bangkok. Bangkok. Ja, hende kan også utroligt godt lide, hende der Pong. Hun er en utroligt sød pige. Thai brides. I stedet mellem 35 og 57 år. With or without cock? De vil, alle thai-piger, de siger, de gerne vil have en mand, der er ældre end dem selv. Altså, hvis vi tænker på dig, så har du også en eller anden idé om, hvad drømmepigen eventuelt er. Har du nogen bestemt kategori? Altså, skal hun være langhåret, eller hvad? Altså, brune øjne, det har de jo alle sammen, og sort hår har de også. Altså, nu har jeg jo en svaghed for dygtige kvinder, sådan i forvejen, sådan mere eller mindre. Og ser de godt ud, så er det jo heller ikke et minus. You gotta do what you gotta do, man. Det må jeg da erkende. No judging. Jeg er på 31, eller hende kunne jeg godt tænke mig at møde. Jeg kan fortælle dig, at der kommer en hel masse piger ned på kontoret også. For din profil ligger dernede. De ved, hvornår du lander. Ikke? Og det ved de? Jamen, det ved de jo. Det ligger jo på den profil, vi har lavet jo. Ja. Det er nu 3 måneder siden Ole tog til Thailand for at finde sin kommende kone. Yeah. Thai girls. Eastern European girls. Quite popular too. But maybe they have higher standards. I'm not sure. Chankov, thank you for 2 years. Force and repeating, of course. Thank you very much, man. How does he know? I said maybe they have higher standards. I don't know. I'm asking you, you fucking cucks. Alright? Mash it.